Hallo. CK Gaming her. Ja, kan jeg vide, hvad vi skal nu? Wow, hvad fanden? Hvad er det nu for en? Er ikke det episode 6? Er det ikke det? Ingen eneste overhovedet. Det kan vi lige finde ud af. Jeg tror, jeg har 2 liggende, og vi har uploadet 3. Ja, det er blevet rigtigt der. Og der skal selvfølgelig nok Jeg vil være hunden. Så vil jeg være Ron. Og så der skal selvfølgelig nok komme Lego Potter episode ud i dag. Og lige så I ikke skal være sådan nogle bitches, så bare hey, fordi der kommer Lego Harry Potter ud. Ja. For helvede. Fucking dø med dig, mand. Fed ko. Og den praller ud bag. Fuck af med jer, mand. Nå, vi skal i gang med den her mission. Det kan godt være, det er en kort episode, fordi vi stopper lige så snart vi er færdige med den her mission. Vi har nemlig en ond ting planlagt, eller ikke, det er ikke en ond ting, men en god ting planlagt til sidste. Det er fordi, at det er den anden sidste. Det er den anden sidste bane. Den her? Ja. Så vi bare køre den ud i ens møre. Det er der sidste bane tager altså lidt tid. Så så skal vi nok forsøge at gøre den så langt, så tager vi så mange ting som muligt. Vi tager så mange ting, som vi kan på 8 minutter. Ja. Og Jeg har blandt andet lige testet... Ja, den kan I den der. Se på YouTube, den er blevet lagt op. Så den må I kunne hygge med. Altså, jeg har hørt, der er mange, der har sagt, at den er sur, og jeg synes, den er sur. Men sådan er man jo så forskellig. Altså, ligesom... Men altså... Ligesom ham der Chili Claus, eller hvad fanden hedder, han kan kraftedeme være en stærkere chili og sige, ja, det var sgu lige en lille skid. Det siger han jo ikke. Næsten. Nej, det han siger bare, at det er en rigtig krasser. Eller sådan noget. Ja, den er ordentlig krasser, den der. Bum. Kæft, man, hvor det ikke var dejligt at gå og skide bagefter. En røvhul, mand. En røvhul. Først bare så godt. Nej, det føles jo ikke så godt. Prøv at tænke på, hvis du havde fucking... Prosit. Vel prosit. Hold da kæft, mand. Og kollikere nu. Er du så færdig? Hvor er det, vi skal hen af? Nå, ja. Der er sådan en bold. Er der edderkopper her? Nej, det er først de år 2, der kommer rigtig meget. Nå, okay. Der er det edderkoppe sammen. Men du skal huske at dræbe de her edderkopper, der kommer. Gå i kist. Ej, så skal man... den er sådan skinnende. What the fuck? Jeg spiller død. Hvordan gør du det? Hvor nu sidder jeg? What the fuck? Det vidste jeg slet ikke, jeg kunne. Den er der. Jeg trykker bare rundt. Nu er jeg død. Eller... Nej. Lille mønt. Så lige herovre, jeg vil tage den. Jeg vil tage den lille mønt. Vent lige. Men hvis jeg stiller mig ovenpå den, kan du så bevæge den? What? Ned med det igen. Så sidder den der. Og vi bare bruger hele skærmen, og hunden hopper. Miau. Dog jumping for Vent lidt. Nu, prøv lige af Capricorn. gør det. Hvorfor Gå kan lige de... væk. Er det ikke noget med, at du skal have nogle flere klodser? Der burde være flere klodser. Burde det det? Ja, der hænger nogle oppe i edderkoppespændene. Nå. Derfor vi er sådan nogle nabs. Så. Nej. Jeg går lige op og tager den. Jeg vil op og tage den, okay? Du går bare op og tager den. Vi bliver nødt til at lave den sidste mission i sidste. Fordi Kasper prøver at se på tiden. Det går latterligt hurtigt. Ja. Det gør den, når man hygger sig. Så kan man så ikke stille den her. Jeg er oppe, altså. Vips! For fanden, mand, den prøver at bolle mig.
Du kan ikke? Jamen, den har bare sådan en stor pik, hvor jeg lige inde i fjerpen på mig. Ad. Hov. Det må man ikke sige. Whee! Kig, altså, den kommer bare med sådan store, fede... Fede far. Spidse diller. Hvad gør man? Jeg skal gemme bordene, mand. Du skal grave. For sådan er jeg bare. I can do it, you can do it. When you come for me, let's go. Cause we have a move to show. I have found something But over here. you have to come. Because you are going the wrong way. And that was fucking disgusting. Det var slikker. Du skal hive her. Din disgusting blive hvor Hagrid. Strong mand. Hagrid! Vi reklamerer lige for Burn Lemonade. Nej, det gør vi ikke. Der er en blå mønt. Sådan. Sikkert. Så tager jeg den bare. Lige hernede og tage de der ting, der er hunden jo. Bare bliv den. Nej, bliv den. Nej, vi skal videre. Jeg vil tage den blå mønt. Jeg elsker mønter. Ja. Vi skal nemlig vi skal Man også kan ikke gå op for fanden. vi skal jo gerne kunne nå at klare missionen i det er så epic det der. Trold. Skal nakke dig med min store paraply. Jeg pumper dig i den popper ned. Jeg pumper dig Hvad med den. sat? Nå, jeg kan ikke nakke den. Er det den her vej, man skal? Well. Du er bare ikke Hermione, vel? Når du kan være Ron. Hermione! I can pump Hermione in her. Snape. Snape. Severus Snape. Dumbledore. Snape. Severus Snape. Oh shit. Jeg har fundet stedet. I have found something. Jeg har fundet stedet, hvor missionen slutter. Og vi skal også til at snart stoppe. Hvad er klokken? Den er sådan siger 7, 22, 23. Wow! Der er et eller andet. Vent lidt. Jeg er for langt væk, for at jeg kan skifte. Så skal vi smøre den der. Så kan vi... Tak. Så skal man... Mønter! Hov. Kan du så udvides? Mønter! Nej. Nej. Fucking lort. Nu kommer hunden. Så fed som den er. Men vi er nu nået til jeg har nu klaret den sidste mission. Hvilket vil sige, ja. Så kommer der noget fed. Jeg er slet ikke træt mere. Dejligt. Men vi er... Så hvor mange fucking... Og det gik du bare forbi alle de penge, jeg fik til dig. Vi får dem stadig, Kasper. Ja, men nu kan vi kunne ikke se, hvor man skaffer fucking over 30.000. Så. Nu skal vi stoppe. Ellers så bliver det for lang en episode. Nå, men vi ses i det aller sidste afsnit. Af år 1 med Lego Harry Potter år 1 til 4 med... Nej, ikke helt serien med år 1. Så vi ses. Folkens, hej hej.